hedder Thomas Frederiksen og er administrerende direktør i Shoe the Bear. Vi startede op i en lille baggård i Aarhus. To mand og to gange 5.000 kroner og en bank, der ikke troede på projektet. Jeg vil sige, da vi startede op, lavede vi meget sko, som måske bedre passede til Tokyo end til tønder. Så derfor var det naturligt for os ligesom at se, hvordan vi bredest muligt kunne nå et internationalt publikum. Det første vi gjorde, det var at tage kontakt til de her store internationale online platforme, såsom Zalando, ASOS og Urban Outfitters osv. Og det var for så vidt nemt at få kontakten til dem og sælge ind til dem. Problemet var bare, at der var ikke så mange slutforbrugere, der fandt det. Så efter et års tid, så røg vi ud igen af de her online platforme, der hvor vi simpelthen ikke performede nok. Derfor allokerede vi i samarbejde med de her online platforme 10% af deres ordermængde direkte i markedsføring hos dem. Det vil sige, at når man søgte på en sort Chelsea boot, så blev vi ikke nummer 700, men kom op i toppen på alle produkter. Og derefter tog Satan med, at vi begyndte at sælge mange produkter online. Ud af vores samlede omsætning bruger vi ca. 10-15% på online markedsføring. Og det er alt fra vores egen webshop til Zalando og til ASOS og Urban Outfitters, som vi arbejder med. Det giver bonus i flere varianter. Når vi bruger markedsføring hos de store udenlandske partnere, så er det ikke kun salg hos dem, der påvirkes. Men folk går også ind og tjekker brandet på vores side, og deraf får vi sådan en direkte effekt i mere salg. Siden vi startede med de her online platforme, er vores omsætning cirka steget med 40% per år. Og det er det gjort cirka gennem de 7 sidste år. Nogle år også 100-200%. Det har gjort, at vi sidste år fik gazelleprisen, og den kommer også i år og næste år. Vi har ordret nok i bogen hos de her platforme til, at vi ved, at den er sikret. En af de vigtige ting, når du arbejder med de her online samarbejdspartnere, det er, at du skal være klar til at få nogle tæsk og nogen på næsen, og så skal du rejse dig op igen og ikke tage det for nært. De har rigtig meget data, og fungerer dine produkter ikke, så får du det at vide. Men de gør det ikke for at skade dig eller dit brand. De gør det simpelthen for at få et bedre solgt produkt, fordi det er big business for dem. Så du skal tage den information, og så skal du ændre dine produkter ud fra det.